Jeg ved ikke, om du har det ligesom mig, men jeg kan altså rigtig godt lide at game. Og det kræver en ordentlig computer, og derfor har den sidste periode været rigtig sjov for mig, fordi jeg har leget med MSI's nye gaming laptop GE66 Raider 10SF. Mærkeligt navn, men sådan er det nu engang. Du kan se, den kører heroppe, eller det kommer til lige nu. Der kører en lille reklamevideo for den, vi kan godt lige hurtigt kolde over til den der. Der viser lidt om, at designet på den, størrelsen på den, porte, indgange. Designet er lækkert. Den har en super fed skærm. Den har LED-lys indbygget. Den har en cooler booster, og den kommer vi tilbage til. Den er væsentlig. Den har fed batterilevetid. Og ja, så kan den fås op til en 10. generation Core i9-processor. Den, jeg har testet, har altså en Core i7-processor. Det har nu ikke gjort den mindre god. Den er stadig super fed. Tastaturet kan lyse op i alt sine forskellige farver. Der er farver også foran på skærmen, det skal vi, eller på det chassiset, skal vise dig om et øjeblik. Og generelt, jamen, så kan den bare det der med lys og farver, og ikke mindst gaming. Lad os lige kigge lidt på den en gang, fordi jeg har den der. Her er den her lille lysstrip, der kan lyse op. Og normalt så kan jeg altså ikke lide sådan noget, der lyser op her, men her fungerer det faktisk rigtig godt. De her, det er diskret nok til ikke at genere, og det er fedt nok til at bare skrive gamer laptop. Og så snakker jeg en lille smule om varmen, og den er problematisk på den her maskine, fordi når den arbejder, når du gamer på den i løbet af 5-10 minutter, så kommer den her cooler fan, eller cooler boost fan, altså på arbejde. Herop bliver der så varmt, så du ikke kan holde fingrene her. Og når du har hånden ude i siden, mens du gamer, så bliver der så utrolig varmt, at det er faktisk ret ubehageligt at holde hånden derude. Og kære MSI, det synes jeg bare ikke er okay. I er simpelthen nødt til at gøre noget ved det her varme. Det kan godt være, at maskinen den yder godt, og det ikke gør den, og der er virkelig drøm på CPU'en. Men bordet, jeg sad ved at arbejde med, det var simpelthen, bordet var rigtig varmt bagefter. Der er så varmt nedenunder, jeg er bange for, at termosikringen i laptoppen slår fra. Det har den nu ikke gjort for mig, men jeg får stadig følelsen, det kan ikke blive ved med at holde til det her. Og du kan i hvert fald ikke sidde med den i skødet og game, hvad du så selvfølgelig heller ikke skal gøre. Men jeg synes, den bliver for varm, især op i toppen, hvor jeg viste dig lige før. Når man ikke kan røre ved den, uden at føle, at man brænder sine fingre, så er den så varm. Ja, så er den altså for varm. Så det er lidt det, der trækker ned i den. Derudover, super, super lækker en sprød skærm. Det står bare knivskarpt. Og nu kommer vi til det vigtigste. Kan du game på den? Kan du spille på den? Kan du få noget af den? Og der er svaret altså bare klokkeklart ja. Her der har du min Passmark rating, som jeg har testet på den. Og nu tager jeg lige laptopen over, som jeg selv tager, jeg kan se her. Den klarer sig helt utrolig godt i alt, hvad jeg laver. Når du går ned og kigger på de overordnede målinger med Passmark, så ligger den blandt de 85%. Altså der er kun 15% dårligere PC end den her, som Passmark har målt. Det er helt vildt godt, og det, du kan mærke det. CPU'en, den klarer sig, så den stadig ligger rigtig, rigtig godt. Det kan godt være nede på det brune hernede, men at ligge i 60% percentil, det er altså flot. Der er kun 40%, der er bedre end den her ude på markedet. 3D-grafikken bamler derudad op på 79%. Og når vi kigger på diskmarken, altså der er ingen tvivl om, den SSD, der sidder i den. 93%, den er ravende hurtig, simpelthen. 2D-grafikken ligeledes 96%, og når vi kigger på memoryen, 85%. Den er altså bare hurtigt. Så derfor så siger jeg, at prisen er en anelse for høj i forhold til det, jeg synes, jeg får for den. Men ikke meget. Men nok til at lige trække lidt ned i bedømmelsen. Når kommer til ren performance, hold op, hvor den ligger. Og så synes jeg lige, at vi skal prøve en gang at kigge. Nu kigger jeg lige ned på dem, undskyld. Fordi I skal også lige se maskinen i aktion. Tomb Raider er et spil, der kræver rigtig, rigtig meget af din laptop. Der er rigtig meget grafik, jeg har sat op til den højst tænkelige opløsning her. Og det kræver rigtig meget af din maskine, når du nu spiller på den. Og det, der er en fornøjelse for mig at se, det er den glidende, det, der er en fornøjelse for mig at se, det er, hvor let spillet kører. Der er ingen hakker, der er ingen glitches i grafikken. Det hele, det er bare lækker
grafik, der bare kører derudad uden de helt store problemer. Og i øvrigt så kan jeg varmt anbefale det her spil. Udover at jeg bruger det som min personlige benchmark til rigtig mange spil, så er det altså også et forrygende, underholdende spil med gåder. Og nå, det er ingen anmeldelse af spillet. Der er ingen tvivl om, at den her maskine, den klarer bare den her del med grafikken til UG. Det er en fornøjelse at spille på maskinen, men allerede nu kan jeg mærke, at den bliver rigtig, rigtig godt varm. Sidste skal jeg lige sige, hvis du er den type, der godt kan lide at sidde og skrive på din laptop, også når du ikke ligefrem sidder og gamer, så har du her et lækkert tastatur, en god følelse og en god arbejdsgang i tasterne. Og hvad betyder det så for spillet og hvad betyder det så for den her laptop? Jamen, det betyder, at den her laptop får 90% i testen. Jeg ville faktisk godt have givet den mere, men jeg synes, at varmeproblemet det er seriøst nok til at nødt til at trække ned. Og det er en høj pris. Og til den pris, der kan jeg altså godt forvente en laptop, som udover at yde så godt, som den her nogle gange også gør, så den rent faktisk også kan håndtere varmen. Der er ikke sådan, at man trykker varmen væk fra CPU'en, men det skal altså ikke give meget andengradsforbrændinger, når jeg sidder og arbejder på den. Så lækker laptop, men jeg vil sige, fordi det er på det her varmeproblem. 90%. Og den får stadigvæk mit anbefaler logo. Tak fordi du så med.